Hej, vi er jo sat ud på den her rejse for at finde ud af, hvordan sundhed det egentlig er i andre lande, i andre steder på jorden. Hvordan man opnår det, og hvordan man forholder sig til det. Og hvor træls det end var, at Morgan han blev bidt op i Roses i den nordlige del af Spanien, så gav det i hvert fald en mulighed for at kigge på, hvordan sundhedssystemet fungerer for dyr, for hunde hernede i Spanien. Og det tænker jeg, det kunne vi lige tale lidt om i den her video. Fordi det er meget, meget billigere at komme til dyrlæge hernede, end det er hjemme i Danmark. Men det kommer der mere om senere. Først så vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan det er at finde en dyrlæge hernede, når man nu ikke kender tingene og hvordan tingene fungerer. Så jeg bliver anbefalet, og vi har lige en flue også, så det er måske meget passende her, når vi taler om dyr. Men jeg bliver anbefalet at ringe rundt for at finde en dyrlæge, der kunne tage sig af Morgan. Og det gjorde jeg, og fik også lov til at komme ind et sted i nogenlunde nærhed af, hvor vi var. Men først 5 timer senere, og det synes jeg måske, det var temmelig lang tid at gå, når såret var så voldsomt, som det var. Så jeg ringede selvfølgelig rundt til nogle andre dyrlæger for at se, om vi kunne komme ind noget før. Og jeg tænkte, prøv at vi er så langt ude på landet, så nu søger vi en inde i en større by, og den større by, der var i nærheden af os der, det var enten Figueres eller Girona. Og så jeg søgte ind i Girona og fandt Girona Vet, og jeg kunne bare komme med Morgan med det samme, og får selvfølgelig også kontaktet den anden dyrlæge og siger, at vi kommer ikke alligevel. Så vi kører til Girona og kommer ind til dem, og de taler super godt engelsk, især dyrlægerne taler rigtig godt engelsk, og kommunikationen med dem er fuldstændig gnidningsfri og meget, meget omsorgsfuld kompetent. Virkelig kompetent, både rådgivning og vejledning, og den måde, de går til både Morgan og hele opgaven med at finde ud af, hvad der skal gøres ved ham, hvor meget han skal syes og så videre. Og får selvfølgelig også mit samtykke til at lave yderligere analyser på ham. Fordi vi ved jo faktisk ikke helt, hvor slemt det er, fordi såret, der egentlig bare så ud som et par bidmærker til at starte med, det er simpelthen endt med at blive et åbent sår, der er næsten en håndfuld stor. Det jeg lægger mærke til, når jeg kommer ind til dyrlægen her, det er, at det er ikke noget fancy-hancy. Der er selvfølgelig de ting, der skal være der, men selve konsultationsrummet, det er ikke sådan et dyrt, moderne bord, hvor hunden, som kan køre ned, så hunden bare kan træde bekvemt op på det, og så kan det blive kørt op i højde, så man er komfortabel for dyrlægen at arbejde ved. Nej, enten så skal hunden hoppe derop, eller så skal man løfte den derop. Jeg vælger at løfte Morgan derop, for jeg synes ikke, at han skal udsættes for mere, og jeg synes faktisk også, det er ret højt op. Og han bliver behandlet sådan, altså som om, at det næsten er et menneske, de taler med. Og jeg ved godt, at mange dyrlæger, de er også rigtig gode derhjemme, men når jeg sådan sammenligner, så går de ikke ind med det der, hvor du er sød, det der puttenuttede tilgang, hvor hundene næsten bliver rej eller undertrykt af den energi, der kommer ud. Men tværtimod er det fuldstændig som
en ligeværdig partner, og jeg har lige en Bailey hernede, som også vil have noget opmærksomhed samtidig med. Men som en fuldstændig ligeværdig partner, og det er enormt trygt og roligt at træde ind i det rum. Når jeg sammenligner det med mange andre danske dyrlæger, så er det, altså jeg er slet ikke i tvivl om, at Morgan han er i gode hænder. Og vi får afleveret Morgan og får at vide, at han skal selvfølgelig syes, og lige først have lavet den her analyse, og så vil han blive bedøvet, mens han bliver syet, og så kan vi hente ham om eftermiddagen. Men det, der er bare sjovt hernede om eftermiddagen, det er ikke sådan, hvad vi tænker, sådan mellem 2 og 4, noget af den stil. Nej, om eftermiddagen, det er sådan kl. 7, 8, 9 stykker om aftenen, dansk tid. Ja, det skal vi sådan lige vikle hovedet rundt omkring, at det er altså først kl. 7, vi skal hente ham. Men det giver os jo fin tid til at finde et sted og være for natten, så at Morgan han ikke også skal ud lige og køre en lang tur til et nyt sted længere sydpå. Men at han bare kan komme hen på et hotelværelse og slappe af og få en god nats søvn. Ja. Da vi så ikke kommer og henter ham der ved 7-tiden, så han er bare super glad, og de er bare rigtig glade for ham der, de fleste dyr der nu, for han er virkelig en god dreng. De er overrasket over, at en hund på 11 kan have så fine tal i hans analyse. Faktisk hans levertal er så gode, at han burde være langt yngre, end han er. Om det er det mad, han spiser, eller om det bare er den sjæl, han er, det er lidt svært at sige noget om. Og vi kommer ud og skal betale efter først lige... Nej, lad mig lige lave en lille indskydelse her, fordi at Tristan, min søn, han opdager så noget blod på ryggen af Morgan, og det er så simpelthen et sår, de har fået overset, fordi de har fokuseret på øret, og det skal have et sting. Og dyrlægen med det samme kryber til korset og undskylder mange gange, at han har overset det, skynder sig at få det barberet og få det renset grundigt og få sat et sting i med noget lokalbedøvelse bare. Og jeg tænkte allerede, for dalen da, så skal han i narkose igen, og så kan vi se, og så kan vi komme tilbage i morgen og få det ordnet, og det var næsten uoverskueligt, alle de tanker, der lige gik igennem mit hoved. Og jeg havde også i mellemtiden lige arbejdet ringet til min forsikring, som jeg har på Morgan, og som jeg altid har været super godt tilfreds med, for lige at sikre mig, at han også var dækket ind i det her, og fordi jeg tænkte, det kommer til at, men med de skader der, det kommer til at koste 10, 15, 20.000, måske ikke 20, men 10-15.000 kunne det i hvert fald sagtens komme til at koste, hvis det var danske priser. Så det havde jeg sikret mig, så jeg bare kunne lade ham køre igennem behandlingen, og uden at bekymre mig om jeg var ruineret efterfølgende. Ja, han får syet det sidste åbne sår på ryggen. Han har stadigvæk en hel del huller, men de er så små, at dyrlægen ikke mener, at de skal syes, fordi de er så dybe, når det er hjørnetænder, der er gået ned, så de skal også have lov til at være åbne, så eventuelt bakterier, betændelse og hvad der ellers kan være, det kan komme ud af såret igen. Så det skal jeg bare holde renset med noget, jeg får med. Og vi kommer ud og skal betale, og så vil jeg næsten sige, at jeg får et chok, fordi det her, det er regningen. Og som I kan se hernede, 384 euro. 384 euro gange 7,5. Ja, det er knap 3.000 kroner. Hold op, tænker jeg bare. Og jeg har en selvrisiko på 1.400, så det er sådan set halvdelen af det, forsikringen tager. Og det er jo lige før, jeg tænker, at det er næsten værd at sende det ind for, men ja, selvfølgelig er det, fordi lidt har også ret.
Men det var i hvert fald ikke en regning, jeg havde forventet at få i den størrelse. Og vi får god vejledning med i, at han har også fået dræn i såret, nemlig at det skal lige tjekkes om 3-4 dage, og så skal stenene tages ud om 10-12 dage. Så vi skal bare finde en dyrlæge der, hvor vi kommer ned, og så få det fikset. Så ja, vi tager tilbage til hotellet, og Morgan han er jo skøn. Han er jo virkelig en dejlig hund. Så han kommer ind med krave på, og det hele ind i elevatoren, hvor der er et spejl, og han synes bare, det er bare den største fest, han har oplevet. Altså, en ting var at være hen ved dyrlægen, det var super godt. Men lige at se sig selv derinde i spejlet i elevatoren, det var da lige prikken over i, så han er fuldstændig lykkelig, kan man se på hele hans energifelt og hele hans krop. Så er jeg slet ikke i tvivl om, at han er ikke sådan traumatiseret af det her. Han synes måske nok, det var lidt træls, at han fik nakken i klemme i en Goldens gebis, men sådan er det jo, når man en gang imellem er lidt kold høen, border collie. Ja, 384 euro. Tjek det med din dyrlæge, hvad det vil have kostet derhjemme. Og dagen efter kører vi længere sydpå og får indlogeret os et sted igen, og jeg tænker, nu må vi hellere lige blive her og få noget ro på for det her chok, som jeg i hvert fald kan mærke, der sidder i min krop, til at lægge sig lidt. Og så måske også lige blive ved den samme dyrlæge i en længere periode, fordi det var alligevel noget mere voldsomt, end jeg lige havde tænkt. Fordi det er, jeg ved ikke, jeg har ikke talt, hvor mange sting der er, fordi det kunne jeg simpelthen ikke, fordi de var så tæt sammenfiltret, eller hvad man skal sige. Men det var sådan et stykke her, der var blevet syet sammen, plus bagpå og længere nede og om på ryggen og alt muligt andet. Så det har været en lidt voldsom omgang. Vi finder en ny dyrlæge i det nye område lige syd for Torrevieja, i Villa Martin. Et Bardo Vet hedder de. Og altså, jeg ved ikke, om de er endnu mere fantastiske end Girona Vet, men de er i hvert fald lige så venlige, omsorgsfulde, betænksomme og imødekommende, både over for Morgan og egentlig også over for mig. Og de renser Morgans dræn, og han sover og kigger på det, og så får vi, ja, jeg vil næsten sige, det næste chok, fordi det eneste, de skal have for det, det er den nette sum af 30 euro. 30 gange 7,5. Det er sådan, 250 kroner, noget af den stil. Ikke ret meget. Men hvad koster en konsultation hjemme hos en dyrlæge, hvor de også lige skal rense et sår temmelig grundigt op? Det kan du også selv tjekke. Altså, sidst jeg havde en hund, der kom til skade, så kostede det måske et sted mellem 3 og 5, men som jeg kan forstå på nogle af de hundevenner, jeg har i Danmark, så kan man sagtens komme til at betale 7, 8, 900 eller mere for en konsultation af den art. Så ja, det var i hvert fald noget af et prisspring. Og vi tager fra dyrlægen med den besked, at når der er gået 10 dage, 8 dage, så skal vi komme tilbage og få såret og drænet tjekket, og så ser vi på, hvad der skal ske der. Og jeg renser selvfølgelig såret. Jeg får noget andet at rense det med den her gang. Først så får jeg noget klordioxid, tror jeg det er. Og den her gang, der får jeg så noget natriumklorid med, jeg vil gætte på, der er noget jod i hvert fald at dømme efter farven. Og det virker virkelig, virkelig godt. Det virker langt bedre, end det vi havde fået ved dem oppe i Girona. Så det er mega effektivt. Og
der er egentlig ikke sådan de store problemer med såret, men sådan der på 7. og 8. dagen, der begynder Morgan at være generet af drænet og begynder at ryste på hovedet, og sådan ligesom om, at han vil have det ud. Så jeg tænker jo også, fordi vi har fået at vide op i Girona, at det skal tages ud der på 3. og 4. dagen, og de ikke vil tage det ud nede i Villa Martin, så tænker jeg, at nu tager de det i hvert fald ud. Så vi tager til dyrlæge, Morgan og jeg, og så står hun og kigger på det, og så henter hun en anden ind, som ser ud til at være noget mere erfaren. Og han ligesom overtager, hvad der skal ske. Og de bliver så enige om, at de er nødt til at få tjekket, fordi normalvis så er drænet, hvis de havde lavet det, sådan et, der er både en indgang og en udgang på, så man kan skylle igennem. Men her, der sidder drænet bare nede i såret, så der kan man kun skylle ind, og så skal det så komme ud den samme vej, det man renser. Så det er de ikke helt tilfreds med. Så de vil gerne se ham om en uges tid igen, og så skal han bedøves, og så vil de tjekke, om alting er okay, og om der er noget derinde, der ikke skal være der, og ja, alle mulige ting. Men man kan godt se på Morgan, det er han er ikke helt tilfreds med. Han bliver ved med at ryste på hovedet, og synes, at altså, han er glad for at være dyrlægen, det er ikke det, men han gider bare ikke det dræn der mere. Og der er også nogle sting, der er begyndt sådan at falde af, og sådan noget. Det ser faktisk fint ud. Så jeg undrer mig også lidt over, hvorfor at de vælger den procedure, men tænker, at det måske nok er, fordi de er utrygge ved den måde, som de har gjort det op i Girona, og er oplært på en anden måde. Ja. Så kommer vi ud og skal betale, men det skal vi ikke betale noget for. Fordi de har ikke gjort noget, de har bare kigget på ham. Så det koster ingenting. Og så siger jeg jo 1000 tak, og så tager Morgan og jeg hjem. Men undrer mig alligevel over, hvordan kan det egentlig være, at det ikke koster noget? Hvorfor tager de ikke noget for det? Det havde da i hvert fald også kostet. I hvert fald 500 kroner hjemme i Danmark, bare for at møde op og få set på, at der ikke skal gøres noget, men skal gøres noget senere. Ja, vi tager hjem, og så er det jo sådan, at livet skal jo også leves, så vi skal også have noget at spise, og vi skal have noget vand, fordi der er forholdsvis varmt hernede. I hvert fald når man er udendørs, så Tristan og jeg, vi tager ud og handler og kommer tilbage, og da vi kommer tilbage, der er drænet væk. Godt nok så havde jeg observeret, at Bailey havde været noget aggressiv over for Morgan, lugtede noget til ham og syntes, at der var noget, der var helt forkert, plus at Morgan jo havde rystet rigtig meget på hovedet. Så om Bailey har pillet det ud, eller om Morgan simpelthen har fået krasset det ud, eller på en eller anden måde fået rystet det ud, det ved jeg ikke. Vi kan ikke finde drænet, og det mærkes heller ikke som om, at det var inde, altså at han havde skubbet det længere ind. Men væk er det i hvert fald. Det kan være, at der er en, der har spist det. Måske. Bailey, hun har jo en tendens til at spise lidt af hvert. Blandt andet toiletruller, så hvorfor ikke også et dræn? Tænker jeg så må jeg jo have fat i dyrlægen og sige, hvad gør vi nu? Men problemet er, at vi er kommet tilbage efter 6:30 om aftenen, så der er dyrlægen lukket, selvfølgelig. De har ellers nogle rigtig, rigtig venlige åbningstider her. De er åbne helt til 5:30. Nej, undskyld, 6:30 tror jeg der. Men de er så desværre lukket for i dag, så vi kan først ringe i morgen. Og jeg ringer dagen efter, og bliver bedt om at komme med det samme. Eller bliver bedt om at komme i tidtiden, så hun lige kan kigge på det. Og vi tager der tilbage dertil, og hun siger, jamen det ser jo fint ud, og der er godt nok lige, det mærkes sådan lidt mærkeligt, men vi bliver sådan enige om, at det kunne godt være noget artdannelse, så vi bliver enige om at holde øje med, at jeg skal holde øje med det, og så tager vi det derfra, og så vil stenen bare falde ud, så skulle han ikke opereres eller under narkose
om mandagen, en uge eller halvanden, hvad er det? Ja, en uge efter, men så burde det bare være okay. Og jeg kommer ud og skal betale, og får igen at vide, at de har jo ikke gjort noget, så det koster ikke noget. Jeg tænker, det kunne jeg næsten ikke have. Altså, de gør så omsorgsfuldt og godt et stykke arbejde, og det er jo ikke fordi, jeg bare er derinde i 1 minut. Altså, jeg er jo i hvert fald derinde i 5 minutter, i hvert fald. Og så har jeg jo stadigvæk den her danske opdragelse af, at alting skal koste penge, fordi at der er nogen, der skal leve rigtig, rigtig godt. Så jeg har rigtig dårlig samvittighed over at gå ud. Men jeg får at vide, det koster ikke noget. Så der er jo ligesom ikke rigtig noget at gøre. Jeg går ud, sætter Morgan i bilen, og så kan jeg bare mærke på mig selv, nej, prøv at høre, du giver dem 20 euro, så kan de i hvert fald købe noget kaffe eller noget et eller andet sådan lækkert til dem selv her til frokost, til siestaen, et eller andet, så der var en lidt mere fair energiudveksling. Det synes jeg var vigtigt. Også fordi, at jeg vidste nu, at vi ville køre videre sådan inden for få dage, fordi nu var han okay, det kunne jeg mærke på mig selv, at så ville der ske det. Jamen, så var det også for mig en god måde at lukke energien ned på. Så jeg går tilbage og giver dem 20 euro, og de bliver, altså receptionisten, som tager imod, hun er sådan en, nej, det skulle du slet ikke gøre. Så jeg, nej, men det kan godt være, at jeg ikke skal gøre det, men det har jeg lyst til, og det fortjener jeg. Så tak for jeres gode service. Og det jeg så opdager, da jeg kommer udenfor, det er, at der står sådan en lille skilt. Der står indenfor, der er der et skilt, hvor der står, vær sød og betal kontant og ikke med kort, så kan vi holde priserne nede. Udenfor står der et skilt, hvor der står, vær sød og betal med kontant og betal her hos os, så vi kan holde priserne nede. Og der står et andet skilt, hvor der står, vær sød, hvis vi ikke er åben, og kontakt et hospital, som jeg lige har glemt navnet på, som vil hjælpe jer, som vi samarbejder med, og ikke er en del af en større kæde. Og det gør så også, at vi kan holde priserne nede og holde den gode service oppe. Og det fik mig bare til at tænke, hvor er der bare mange kæder hjemme i Danmark. Også til hunde faktisk. Så er der Anikura, ikke fordi at dyrlægerne ikke er gode, og jeg ikke har brugt dem selv. Det har jeg bestemt. Men det bliver så ensformigt og så ensrettet, og priserne bliver bestemt ikke lavere for os forbrugere, for os kunder. Måske endda tværtimod. Og som Tristan han så sagde, ja, der er jo en grund til, at dyrlæger derhjemme, de bor i nogle rigtig store, flotte huse. Og hernede, der er det bare ligesom os almindelige mennesker. Ja, det kunne jeg ikke lade være med at tænke lidt over. Jeg kunne heller ikke lade være med at tænke lidt over, hvordan forsikringen egentlig forholder sig til det hele. Altså, det er dejligt at have en forsikring. Men det er godt nok også en høj selvrisiko at have, når den behandling, der egentlig har været lavet, den så er tilsvarende lav. Så er der nogle ting, der ikke lige helt svarer med hinanden. Så der er mange ting, der sådan er blevet sat i gang på den måde. Hvordan er det egentlig for dig at være til dyrlæge? Hvad giver du for det? Synes du, det er rimelige priser? Og har du prøvet at være hos dyrlægen i udlandet? For eksempel her i Spanien. Det kan du selv i kommentarfeltet. Så kan vi tage en snak om det der. Ja. Og hvad er din holdning til, at dyrlægerne, mange af dem i hvert fald, sælger til større selskaber? Ligesom også tandlægerne gør, og andre efterhånden. Ja. Lige afslutningsvis vil jeg sige, Morgan har været eksemplarisk hele vejen igennem.
Han, han har det rigtig godt. Bailey er blevet dejlig rolig, meget, meget mere tryg hernede, end hun var hjemme. Så sundheden for hundene er i hvert fald opadgående, plus at lad mig lige slå et slag for den fantastiske dyrlæge ude i Malling, Gudrun, som har hjulpet os godt på vej herned, og som også har hjulpet til, at den overgang fra Danmark hertil kunne ske rigtig gnidningsfrit og med god ro og tryghed, både for Bailey og Morgan og os to BU. Ja. Jeg tror, det var det, der var at sige om den del af oplevelsen af sundhed. Det kan være, der kommer noget mere om hundene senere, det tør jeg ikke at sige. Men hvis du kan lide det her, så husk at følge mig. Like det, jeg laver, og så ses vi i den næste video.